Sige nu. Hej børn, og velkommen til. I dag skal vi læse Tippe Top Hat. Og vi har jo læst to historier allerede. Det er jo nemlig Leo, Tarzan og pigen. Og så læste vi jo den, der hedder På vej til skole. Og Rosin, er du klar på at høre dagens historie? For dagens historie er bedstemors køreture. Det bliver sørme spændende. Det er lang tid siden, jeg har læst den. Jeg kan næsten ikke huske, hvad den handler om. Andet end jeg egentlig tænker, at det var sjovt, da jeg læste den for nogle børn for... Ja, det var så ret mange år siden. Men nu er den her igen. Bedstemors køreture. Min bedstefar, han var sådan en fin lille, gråhåret mand. Han sagde aldrig ret meget. Men når han engang imellem åbnede munden for at tale, så lød det som sådan en kold og forfrosen spurv, der sidder og piber under tagskægget en kold vinterdag. Han klappede mig tit på hovedet, og så gav han mig lakridspiber og kandisklumper. Min bedstefar, han var en rar og stilfærdig gammel mand, og vi holdt alle sammen forfærdelig meget af ham. Min bedstemor, det var helt anderledes. Hun var en kæmpe stor kone. Hun var rund, hun var tyk, og så var hun bare stor som en majtærsker. Når hun stod i sit hyggelige varme køkken, så fyldte hun næsten det hele. Ja, selv katten måtte klemme sig sammen op på hylden oven over ovnen for at kunne være i køkkenet. Hun havde altid et ternet forklæde over sin vældige mave, og når min bedstemor hun talte, så bulrede det som torden højt oppe bag hendes ternede vorm. Og sikke nogle hænder hun havde. De var store som skovle, og når hun tog de store, tunge, sorte jerngryder fra komfuret, så lignede gryderne bare sådan nogle bitte små kopper i hendes kæmpe næver. Når min bedstemor stod i sit køkken, så var hun som en flodhest, der lukkede inde i et fuglebur. Ja, jeg kan godt fortælle jer, at jeg var tit bange for, at hun skulle vælte en væg eller en mur, eller måske det, der var værre. Sommetider, så var jeg faktisk også bange for, at hun skulle sætte sig oven på min fine lille bedstefar, uden at hun opdagede det. Men det skete heldigvis aldrig. Og vi holdt alle sammen lige så meget af min mægtige bedstemor, som vi holdt af min lille, stille, fine og venlige bedstefar. Når jeg boede hos mine bedsteforældre om vinteren, så sov jeg oppe på loftet i en kasse med halm ved siden af skorstenen. Men når nætterne over min bedstefars stråtægte gård var stjerneklare og tindrede af frost, så var det ikke altid nemt for sådan en lille bitte fyr som mig at holde varmen i halmsengen. Derfor så gik min bedstemor hver aften ved sengetid op på loftet af en knagende og knirkende stige med nogle varme mursten, som hun lagde i halmen for at gøre sengen varm til mig. Og hver morgen så hentede hun igen murstenene, bar dem ned i køkkenet, for at de lige kunne ligge på ovnen hele dagen og blive varme igen. Men en dag, da min bedstemor ville hente murstenene ned fra loftet, så brast stigen sammen under hendes mægtige krop med et ordentligt rabalder. Mig og min bedstefar, vi stod ude i stallen, da vi hørte braget, og vi skyndte os ind for at se, hvad det var, der var sket der. Og der sad bedstemor midt på gulvet imellem stumperne fra stigen og brummede vredt. Pokker stå i det, prustede hun og rejste op. Og at stå i den elendige hønsestige, den er jo ikke engang stærk nok til at kunne bære en flue. Ha, råbte hun, stå dog ikke der og glo som et par skræmte får. Glæd jer heller over, at I ikke stod der nedenunder stigen, for så var I blevet til bankekød begge to. Mig og min bedstefar, vi så på hinanden, og så nikkede vi, mens vi glædede os over, at vi i hvert fald ikke havde stået under stigen. Men, sagde min bedstemor, nu kører vi ned til byen, og så bestiller vi en ny trappe. Og det er lige med det vundt. Klar til afgang, folkens. Det var så, ja, mig og min bedstefar, som hun kaldte folkens. Min bedstefar trak den firehjulede vogn frem fra vognskuret,
mens min bedstemor tog en frakke på og svøbte sig ind i et gammelt hestedækken, for det var jo en rigtig hundekold dag. Bedstefar, han havde ingen hest til at trække den firehjulede vogn, men alligevel tog han den altid frem, når vi skulle til byen, for det var den eneste vogn, som bedstemor kunne være i. Hvis I to I lige trækker vognen ned til byen, brummede hun og vrældede over gårdens brosten. Hvis I lige trækker den derned, så skal jeg nok trække den hjem. Både mig og min bedstefar, vi nikkede, og så vi på hinanden, og så blinkede vi. Vejen til landsbyen gik nemlig ned ad bakke hele tiden, så vi behøvede ikke at trække ret meget. Vi fik bedstemor ombord i vognen. Åh, mand, hvor den knagede, men den holdt. Da vi trak den ud gennem porten og ud på vejen, så peb hjulene som fløjter. Stop! Brølede min bedstemor. Vi kan ikke komme ind til byen med den jammerlige pipen. Det lyder jo som et helt sangkor af syge katte. I bliver altså nødt til at smøre de hjul, før vi kører. Så stillede vi vognen fra os oppe på bakketoppen uden for porten og gik tilbage til vognskuret for at hente noget smørelse til hjulene. Der var halvmørkt inde i vognskuret, og det varede nogen tid, før vi fandt bøtten med smørelse. Vi gik tilbage gennem porten og ud på vejen, og så standsede vi med et ordentligt ryg. For både bedstemor og den firehjulede vogn var sporløst forsvundet. Det var da mærkeligt, sagde jeg og klødede mig i håret. Ja, det var da højst besynderligt, pipede min bedstefar og tog sig en skrå. Højst besynderligt, hun er vist kørt uden os. Så gik vi ned til landsbyen. På vejen der fik vi øje på naboens høstak. Den var gået helt stykker. Og høet, det lå og flød langt ud over marken. Pipede min bedstefar. Noget kunne tyde på, at din bedstemor, hun er kørt den her vej. Så fortsatte vi gennem et stort hul i naboens hæk. Et hul, som aldrig havde været der. Hør du godeste, sagde min bedstefar. Det ser ud til, at hun kørt den her vej. Og inde i naboens have, der mødte der os et meget mærkeligt syn. For naboen sad oppe i toppen af træet. Han sad oppe i toppen af havens højeste træ, uden overtøj, selvom det jo altså var en kold og blæsende vinterdag, og han rystede ganske forfærdeligt af kulde. Ja, halløj, pipede min bedstefar. Hvad er der galt? Galt, skreg naboen. Og han blev helt blå i hovedet af vrede. Galt, siger du. Ja, ja, her ligger en gammel fyr som jeg, og sover mig den sødeste middagssøvn. Og pludselig så brager og knager hele mit hus. Jeg prøver engang lige at se på det nu. Der må da vist være kørt et helt lokomotiv igennem det. Vi så på naboens hus, min bedstefar og jeg. Der var et mægtigt hul lige midt igennem huset. Ja, pæk min bedstefar. Ja, det bliver sandelig værre og værre. Hvilken vej kørte lokomotivet, nabo? Naboen pegede med en rystende finger på et væltet træ. Den vej, viskede han. Den vej der. Men pas godt på jer selv, for jeg mangler allerede halvdelen af min seng. Halvdelen, pipede min bedstefar. Halvdelen af din seng, nabo? Jamen, det var da helt forfærdeligt. Så begyndte vi at løbe. Min fine lille bedstefar og mig. Et stykke længere ned ad bakken kom vi forbi et væltet hønsehus. Hønsene de løb rundt, og de så meget forvirret ud. Her har hun også været, pippede bedstefar. Og så tog han så lige en skrå mere. Her har hun også været, om jeg ikke tager meget fejl. Lige før vi kom til landsbyen, så mødte vi en mand, der hoppede rundt på sin mark og råbte op. Min ko, råbte han. Hvor i alverden er min søde lille kippe ko? Den var jo lige for et øjeblik siden. Ja, sagde min bedstefar, tykkede på sin skrå. Mangler du en ko? Om jeg
mangler den, vinede manden. Om jeg mangler den. For et minut siden, så stod den der lige uden for min dør. Og ja, nu er jeg den pist borte. Viskede bedstefar, blinkede til mig. Lad os lige komme videre i en fart. Og så begyndte vi igen at løbe. Da vi nåede ned til landsbyen, så var det ganske tydeligt at se, at der måtte være sket noget ganske usædvanligt. For folk, de løb rundt imellem hinanden ude på gaden, og nogle af dem, de lå også og gemte sig bag hække og under buske. Fjenden er i landet, var der nogen, der råbte. Krig, råbte andre. Krig og jordskælv. Wow, brummede en gammel mand. Jeg synes jo egentlig bare mere, at det lød som sådan et hornorkester. Nu fandt vi bedstemor i bedste velgående. Hun holdt midt ude i landsbyens andedam. Men hun var altså ikke helt alene. Fordi på skødet havde hun, ja, nu skal jeg altså holde godt fast derude. På skødet, der havde hun en helt stor levende, sortbrået ko. Og ikke nok med det. For uden koen, så havde hun også halvdelen af naboens seng, et bilhjul og en stol, der manglede det ene ben. Pippede bedstefar. Det var sandelig godt, hun ikke slog sig, din bedstemor, selvom vognen den er blevet lidt ridset. Og så tog han sig lige en skrå mere, mens han vinkede til bedstemor. Det var bedstemor, der så kørte os hjem, og hele vejen så gik hun og grundede småfornøjet. Og da hun kom hjem i sit køkken, så gik hun i gang med at lave mad. Hun lavede pandekager og øllebrød med osteklumper til os, og bedstefar fik sig en ordentlig stor dram, fordi han havde haft sådan en forfærdelig dag. Den nat, der sov jeg hos min bedstemor, fordi jeg kunne jo ikke komme op på loftet. Jeg havde det varmt og godt i hendes seng, men en gang imellem, så lå hun i søvne, og så gyngede hele sengen som et skib i stormvejr. Slut på den historie. Hvad, Rosine, hvad synes du om den? Synes du også, den var god? Eller hvad? Har du lige tid til at svare? Nå, Rosine har desværre ikke rigtig tid til at svare, fordi ellers ville hun jo gøre det. Der er jo rigtig mange børn, der ved, at Rosine er en talende kanin. Men lige nu, der er hun altså lige ved at vaske sin pote. Så det var det. Hyg jer derude, børn. Ej, Håre. Det var jo faktisk en rigtig god historie, du læste. Jeg havde bare ikke lige tid til at svare dig før, for jeg var lige ved at vaske min fod. Det så du godt. I så det også godt, ikke, børn? Men jeg synes faktisk, at ham der Ole Lund Kirkegaard giver nogle rigtig gode historier for børn og også for kaniner. Og den der med bedstemors køretur, den kunne jeg også ret godt lide. Nå, men hej hej børn, jeg skal lige ud og have det lidt sjovt igen. Hej hej!